Stop. Det kan godt være, at du har læst flere bøger end mig. Men lige nu, der har jeg ret. Der er 5 sprog, der er værd at lære i den her verden. Okay? Der er fransk, engelsk, arabisk, kinesisk, og i Sydamerika, spansk. Hvad med Brasilien? Okay, 2 sprog, så. Det er også det, så. 2 sprog. Vidste du godt, at der bliver talt over 300 sprog i Sydamerika? Okay, men det er sikkert også sådan nogle fucking stammer med 5 indbyggere, eller sådan noget. Okay, og hvilke af dem har du så tænkt dig at lære? Dem alle sammen. Dem alle sammen? Ja. Og det tror du har tid til? Mhm. Ja. Hvorfor? Er det egentlig for real, du godt vil afsted på et tidspunkt? En eller anden dag, ja. Hvorfor? Nå, spørg mig. Vil du gerne med? Nej, det, Os 2 på eventyr. det var ikke det, jeg tænkte på. Hvad så? Hvad tænkte du så? Hvad har du at sige? Ikke mens du filmer. Kom nu. Ikke mens du filmer. Kom nu. Hvorfor er du lige så seriøs? Fjern kameraet. Nej, det... Skal jeg har bare tænkt over... Har du lyst til at flytte ind? Sig noget. Du har stadig ikke lært at låse din dør, hva'? Hej. Det ser godt ud. Du ligner lort. Hvad er der sket med din hånd? Bare et uheld. Og det her sted, hvad er det ligner? Jeg savner det. Det er jo godt huske, vi har en aftale i dag, ikke? Har du ikke savnet mig? Du har så meget glemt det. Hvor er mine ting? Jeg skal nok hente dem. Hvordan har du haft det? Fint. Bare fint. Hvad vil du have mig til at sige? Du har hverken ringet eller skrevet de sidste mange måneder. Hvor er resten af mine ting? De ligger i kassen. Det gør de ikke. Jeg ved, jeg har flere ting her, så du må godt være sød at hente dem. Hvorfor har du lige pludselig så travlt med at få alle de ting ud fra? Fordi at jeg tror, det ville være bedst, hvis vi fik det overstået. Så vi kan komme videre. Er du det? Ja. Lad være med det der. Lad være med hvad? Jeg får mig til at pleje din selvmedlidenhed. Jeg gider ikke lade med. Min selvmedlidenhed. Hvad er det? Det er ikke noget. Det var nogle gamle bånd, jeg fandt. Jeg tænkte, jeg ville vise dig, hvis du kom forbi på et tidspunkt. Men jeg tænker, at de kan være, de kan være lige meget. Ej, stop nu! Nej, men jeg tænker, at du sagde jo, at... Du behøver ikke at ødelægge dem. Jo, jeg behøver at ødelægge dem. Der er... Stop nu. Jeg går, jeg mener det. Nej, inden du går. Der er lige det sidste, jeg rigtig godt vil vise dig. Kan du huske den der dag? Hvad forestiller du dig? Mørke krøller. Mhm. Brune øjne, ligesom dine. Tydeligvis utroligt charmerende.
Du er ikke ked af det, hva'? Altså, inden I er mega irriterende. Det har de for dig. Så... Undskyld, jeg ved ikke, hvad der gik af mig. Vil du ikke bare komme tilbage, og så kan vi... Hvem er det der? Hallo? Hallo? Så er det godt? Så fantastisk. Nu læser du. Alkemisten? Hvad så? Det var bare... Det var den, der gav mig lyst til at rejse. Ja. Jeg har droppet det. Hvad har du? Rejsen? Du har droppet rejsen? Mhm. Okay. Jeg tror jo lige, at jeg skulle se dig med en kæmpe forflok i Sydamerika. Ja. Okay. Hvorfor? Jeg synes bare ikke rigtigt, det passede lige nu. Sådan med... Nu hvor vi er flyttet sammen, og de ekstra opgaver på arbejdet. Og... Ja. Skal du ikke tage den? Tag den, skat. Hey! Vil du tale med... Nej, okay. Ja, vi har det godt. Tak. Uff. Okay. Vi tales ved. Hej. Hvem var det? Det var min far. Hvad vil han? Er der noget, du har lyst til at fortælle mig? Hvad skulle det være? Det var ikke, han spurgte bare, om vi var okay. Er det bare mig, eller er det rimelig fucking underligt at spørge ham? Han er jo underlig. Du kender ham. Så hører han om rejsen, og så ringer han for at tjekke op på os. Så er vi okay? Vi er okay. Wow. Er du okay? Ja, Hvad skete der? ikke noget. Jeg er bare klodset. Nej, jeg skal nok. Nej, bare stå stille. Så vi træder.
Har du også tænkt dig at ødelægge det her? Synes du, jeg skal? Nej. Kan du huske den der aften? Tydeligt. Tror du ikke, det er på tide, du skal læse det brev? Så det havde noget med mig at gøre? Hvad? Er resten af mine ting i soveværelset? Svar mig. Havde du noget med mig at gøre? Sig det. Skal jeg være helt ærlig? Endelig. Jeg synes, du er en fucking hykler. Mig? Dig. Har du set, hvordan du opfører dig lige nu? Det meste af din familie ved det ikke engang, skat. Vel? Jeg er den eneste, der vidste, der har opført sig bare en smule rationelt. Dine fætre og kusiner, der sidder og spørger ind til vores fucking sommerplaner. Sådan, undskyld, at jeg ikke stråler af glæde. Er det for meget at bede om? En familiesammenkomst, hvor vi kunne tænke på et eller andet. Og så skal jeg alligevel se dig sidde der og have ondt af dig selv, ligesom alle andre dage. Okay, så hvad vil du have, jeg gør? Hvad vil du have, jeg gør? Det eneste, jeg prøver, det er... Det er det, der er problemet. Du prøver for meget. Okay. Så jeg skal bare se til, mens vi venter på, at... Venter på hvad? Sig det. Stop nu. Nej. Stop nu. Sig det. Venter på hvad? Det lyder jo til, at du har accepteret det, så kan du vel også godt sige det. Nå, men er det mærkeligt, at jeg har accepteret realiteten? Synes du, det er mærkeligt? Nej, fordi det er, du gør, du... Hvad? Jeg er optimistisk? Ja. Jeg prøver at være optimistisk. Hvad er at være optimistisk omkring? Det er ikke dig, der er syg. Så 3 år ikke en... Hvad? 3 år, det er ikke noget? Eller hvad? Undskyld, var det ikke der altid snakker om, at vi skulle få det bedste ud af hvert minut? Var det ikke det, eller hvad? Så kom med dine livslektioner. Kom med dem. Ja, giv mig mere. Mere. Okay, fint. Ved du hvad? Så lad os bare droppe alt. Skal vi bare droppe alt? Lad os bare give op. Det er det, du er i gang med. Lad os bare sige fuck alt det, vi har haft, og alt det, vi kunne have haft. Lad os sige fuck alt sammen. Ikke? Og hvad? Du vil gerne ud at rejse, ikke? Var der ikke noget med det? Du vil gerne ud at rejse? Okay, fint nok. Fint nok. Du vil gerne fucking ud at rejse. Ja. Fucking tage ud at rejse. Fucking tage ud at rejse. Sig du! Hvad? Var det ikke det, du ville? Du skal stoppe med at stå der og lade, som om du fatter, hvad der er, jeg går igennem. Som om du har en eller anden anelse om, hvordan jeg
har jeg heller ikke, men det betyder også noget for mig, jo. Det ved jeg godt. Jeg føler mig kvalt. Ej, hvordan folk de kigger på mig. De tænker ikke på andet. Jeg er så træt af at føle mig ynkelig. Jamen, jeg elsker dig jo. Jeg troede endda, vi skulle have et fucking barn sammen, men... Men hvad? Men hvad? Jeg vil gerne have, at du går nu. Vil du være sød og gå? Gå. Jeg var bange for at sidde fast. Sidde fast i hvad? Vi ikke kunne gøre noget. At være en byrde for dig. Det retfærdiggør det ikke, jo. Jeg har ikke noget tid. Du opgav også mig. Det er okay. Jeg forstår det godt. Du blev mere og mere ulykkelig hver dag. Indrøm det bare. Der var jo ikke noget, jeg kunne gøre. Du var jo bare væk. Jeg kan ikke lade dig gå, skal. Undskyld. Vær med at lade som om, at det ikke er for det bedste. Du er nødt til at gå ud. Vi kunne have haft et liv sammen, os to. Jeg skal ud. Hvad kunne jeg have gjort? Hvad? Jeg skal ud. Var der noget, jeg kunne have gjort? Var der? Svar mig. Var det ikke dig, der skrev om mig, der blev, eller hvad? Hvad? Du skal ikke gå fra mig nok. Skat. Skat. Forstår du, hvad jeg siger? 3 år. Jeg er syg. Der må ske en fejl. Lærerne må have lavet en fejl eller et eller andet. De må have, det ved jeg ikke, bytte om på papirerne eller sådan. De kan jo ikke bare... De kan ikke bare give dig en udløbsdato. Skat, kan de stop. det? Der er ikke sket en fejl. Hvad sker der efter 3 år? Skal åbne døren! Åbn døren! Du kan ikke blive ved! Ja, for søren! Jeg har bare brug for at sige farvel. Hvis
du kommer ud, så skal jeg nok lade dig gå.